Vi har om Sovjetunionen, og vi skulle lave en tidslinje omkring de relevante begivenheder, der skete fra 45 til 91. Det første årstal, som vi har taget med, det er i 1945 selvfølgelig. Og allerede på Potsdam-konferencen i sommeren 1945 kom det til uoverensstemmelser mellem de tidligere allierede. Og da Sovjetunionen i 1945 i omgåelse af Jalta-aftalerne fik indsat kommunistisk dominerende regeringer i de besatte central- og østeuropæiske lande, var den kolde krig en realitet. Og man tolker altså den her Jalta-konference som tidspunktet, hvor fundamenterne til den bipolare udvikling kom til udtryk i den kolde krig. Men samtidig opfattes det også som en succes, der løste vigtige problemer. Så har vi 1949, som var det år, hvor Forbundsrepublikken Tyskland oprettes, og Sovjetunionen etablerede den østtyske stat DDR, som var en følge af Berlin-blokaden. I 1940. Berlin-blokaden var den første alvorlige konfrontation mellem øst og vest, hvor Stalin prøvede at forhindre dannelsen af en vesttysk stat. Så lukkede han alle adgangsvejene til Vestberlin, men han blev så tvunget til at opgive blokaden på grund af vestmagternes luftbro til byen. Den næste væsentlige begivenhed, vi har valgt at uddybe, det er Koreakrigen i 1950. I juni 1950. Og der invaderede Nordkorea under ledelse af Kim Il-sung, Sydkorea, og Stalin havde givet støtte til planlægning og forbedring af krigen. Og det var Nordkorea, som havde modtaget den her støtte. Og til Stalins overraskelse, så valgte FN's Sikkerhedsråd at støtte Sydkorea, og derfor kom der den her koalition af soldater fra mange FN-lande, da de gik ind i krig. Det næste højdepunkt, vi vil fortælle om, tidslinjen, eller ud fra tidslinjen, er i 1953, hvor Stalin dør. Han dør så af hjertestop, og der er egentlig ikke rigtig nogen, som tør at redde ham, fordi egentlig alle vil egentlig gerne have, at han dør. Så alle er egentlig rimelig glade. Så efter det, der overtager Khrushchev magten, og derved sker der en rigtig stor drastisk ændring i sovjetisk politik. Og det næste punkt, vi har på vores tidslinje, det er Warszawa-pakten i 1955. Og Warszawa-pakten, det er egentlig de østlige landes forsvarsalliance, altså deres svar på NATO, eller hvad man skal sige. Det var et militært samarbejde i Østeuropa, og lande som Polen, DDR, Tjekkoslovakiet, Ungarn, Belgien og Albanien var alle nogle af de lande, som samlede sig omkring det her nye militæriske samarbejde i Østeuropa. Så har vi Berlinmuren i 1961, og det er jo den betonmur, som adskilte Østberlin fra Vestberlin i perioden 1961-89. Og muren, det var et skarpt bevogtet militært spærringssystem, som bestod af 2 mure, delvist af beton og delvist af husmure. Og det gik jo egentlig bare ud på, at man adskilte den østlige del og den vestlige del af Berlin fra hinanden. Og det billede, som I ser, det er et meget kendt billede, hvor der er en soldat, der hopper over muren. Så er vi kommet til 1962, hvor Cuba-krisen var, og Cuba-krisen var en betegnelse for de 13 dage i oktober, hvor USA og Sovjet gensidigt fremsatte trusler om at anvende atomvåben, hvis det altså blev nødvendigt. Krisen var en kulmination på den kolde krig, antageligt det tætteste verden nogensinde har været på en atomkrig mellem de 2 atommagter. Så har vi Vietnamkrigen i 1965, hvor USA går ind i den vietnamesiske borgerkrig mellem Syd- og Nordvietnam på den sydvietnamesiske side. Og indgrebet i Vietnam blev begrundet med, at hvis Sydvietnam faldt,
ville det betyde, at hele den østasiatiske region ville falde. Og Vietnamkrigen blev finansieret, af Kina og Sovjetunionen. Og i 1964, der bliver Khrusjtjov så erstattet med Brezhnev, som så bliver den nye leder af Sovjet. Murens fald i 1989 er den almindelige betegnelse for kommunismens sammenbrud i Østeuropa og Sovjetunionen med udgangspunkt i begivenhederne, som tog sted i Berlin den 9. og 10. november. Og ved et møde i DDR's regeringsparti, SED's centralkomité, havde man i løbet af den 9. november rutinemæssigt sanktioneret et forslag til nye udrejsebestemmelser, som så skulle dæmme op for DDR-borgers hidtidige kaotiske masseflugt til Østrig og Vesttyskland via blandt andet Tjekkoslovakiet og Ungarn, som jo yderligere nedsatte DDR's internationale omdømme. Og muren den faldt så, da en politbureau-medlem, som var ansvarlig for omgang med medierne, kom til at offentliggøre, at de her planer omkring de nye udrejsetiltag mellem Vestberlin og Østberlin. Ja. Så har vi så i 1991, hvor Sovjet den opløses, og det var den 8. december, hvor præsidenterne fra Rusland, Ukraine, Hviderusland, de underskrev Minsk-aftalen. Den aftale etablerede fællesskabet af uafhængige stater, SNG. Og den 21. december, der blev der underskrevet en lignende aftale mellem alle sovjetrepublikkerne, undtagen Georgien, hvilket så medførte Sovjetunionens endelige opløsning. Den 25. december gik Gorbatjov af, og han var så Sovjetunionens sidste præsident. Og ja, dagen efter, der valgte den øverste Sovjet at opløse sig selv, samtidig med, at de accepterede opløsningen af unionen. Ja, og selvom mange af de offentlige sovjetiske institutioner bestod et stykke tid endnu, blev de overført til de nye uafhængige lande, og den 26. december 1991 regnes som dagen for Sovjetunionens opløsning.